stykke i Mustafa foregår i byen Bagdad. Aladdin, som er en fattig dreng, har lige mødt en rig købmand. Købmanden siger, at han er Aladdins onkel, men i virkeligheden er han en troldmand, som skal bruge Aladdin til at hente en vidunderlig verden. Far, men dog vores søn er en af de rige købmænd. Jeg vil give dig en flot butik. Er det sandt? Ja, først må du have noget fint tøj. Pigen køber tøj og mad med hjem til Aladdins mor. Jeg må se, hvem jeg har med hjem. Jeg er din møds bror. Goddag, jeg vidste ikke, at Mustafa havde en bror. Jo, og han er rig og vil hjælpe os. Når mad og vin nu. Jamen, så lad os dog spise og velkommen. Der er en sødstykke til dig og en guldring til dig, hvis jeg må låne dig i morgen. Jo, tak, jo, det er jo. Tak, mor. Næste dag, langt ude for byen, standser Aladdin og onklen ved en stor klippe. Onklen har fortalt, at der findes en underjordisk have med mange flotte og skinnende frugter og en gammel kobberlampe. Er det fint nok? Ja, det er på dig. Så Aladdin, gå nu ned og hent mig den gamle kobberlampe og bare fyld din lommer med havens frugter. Skynd dig nu, Aladdin. Har du husket lampen? Rolig nu. Skynd dig nu til køder. Når hvis det skal være på den måde, så går jeg da bare tilbage igen. Nu blev troldmanden så vred, fordi han troede, at Aladdin ville smide ham for lampen. I raseri pustede han ilden ud, og i samme øjeblik kom der et kæmpe jordskælv, som lukkede hulen til igen. Aladdin sidder i hulen og er meget bange og nervøs. Han knider nervøs på den ring, han har fået af onklen. Der er stedet til dig. Nej, er det ikke det? Befal her. Befal her, jeg skal gøre, hvad du ønsker. Bring mig ud herfra. Der for mig, der er stedet til Bagdad. Aladdin er nu hos sin mor og fortæller, at hvad der er sket. Moren vil lappen, så vi får råd til mad og tøj. Aladdin så åbner det dag her, og jeg skal også give den skud. Skaff os noget mad. Aladdin, hvilken videre med din lampe? Sådan gik der flere år til en dag, hvor Aladdin får sultanens datter Gulnara at se i et opgør. Hende må han få til hende. Mor, tag de flotte guldfrugter med op til sultanen, så vil han høre på dig. Ja, jeg kan jo kun få et nej. Stop. Hvad skal de her, frue? Besøg sultanen. Okay, så gå der ind. Goddag, frue. Hvad kan jeg gøre for dig? Min søn har forelsket sig for en billede Gulnara. Hvem er det til? Ja, Aladdin, man kan tænke Gulnara stort ved det. Se, men det, hvad har du der?
dele guldfrugter til Gulnara. Guldfrugter til Gulnara. Mange tak, kom igen med at lade den tage tale med dig. Jeg har set på meget på, at jeg tror, han er for flot. Gulnara blev imidlertid gift med en anden, men det gik ikke godt. Aladdin fik ved hjælp af ånden manden til at sove på selve bonatten, og Gulnara tænkte hele tiden på Aladdin. Til sidst blev det skilt, og Aladdin og Gulnara blev flyttet. Hvorfor taler alle om Aladdin? Fordi han er den mægtigste mand. Han har også en magisk lampe. Hvorfor er han på paladset? Sultanen er hans svigerfar. Troldmanden blev meget sur og fik en hest lurer lampen og Aladdin. Næste dag var hele Aladdins plads borte. Der er sket noget forfærdeligt, Gulnara. Vi er blevet tryllet væk fra vores by. Ja, vores plads er borte. Hvad skal vi gøre? Jeg ved, hvem der har gjort det. Vent og se. Godmorgen, Aladdin og smukke Gulnara. Nu er det ude med jer to, og jeg har lampen. Det er jo mig og skåne Aladdin. Ja, hvorfor ikke? Vi er noget, vi kan skåle. Jeg har skål. Jeg sovepiller her. Jeg sovepiller her i kjolen. Det kommer ved i vinden. En blå pige. En blå pige, den har. Tilbage til Bagdad. Og sådan endte denne historie af Aladdin og Gulnara levede lykkeligt til deres dages ende. Troldmanden blev brændt på et kæmpe bål midt i byen.